Hej. Jeg skal lave en Ask Me video. Jeg vil... Bare drop det, Christian. Hej. Jo, jeg skulle... Så. Jeg skulle lave den der Ask Me video. Og ja. Skal vi ikke bare komme i gang? Så. For helvede. Okay. Malak Kurani eller noget. Spørg. Hvad er din yndlingsfarve? Grøn. Elsk. Er du til blond eller brunette? Sgu egentlig glad. Hvor mange kærester har du haft? Så skal jeg gå med til. Det ved jeg ikke igennem hele livet. Jeg ved det ikke. Det er over 5 i hvert fald. Så er vi det på plads. Hvad er dit yndlingsfag? Fysik, hvor vi har været den sejeste lærer. Cola eller Fanta? Fanta. Nej, Cola. Jeg hader Fanta. Hvilken sport går du i? Jeg tror ikke jeg går i nogen sport. Jeg går til en sport, men jeg går ikke som i en sport. Men ellers så går jeg til fodbold og spring. Det var så slut. For hende. Oh no. Sofia Schmidt. Lakrids eller vingummi? Vingummi. Der er ikke særlig mange lakridser jeg kan lide. Venner eller veninder? Nu er det ikke for at hate på nogen af jer overhovedet, men bros before hoes. Ej. Det var sgu et svært spørgsmål, Sofia. Who you? Venner. Siger jeg. No hate, rolig nu. Forelsket? Nej, det tror jeg ikke. Hvad synes du om mig? Hold nu kæft, hvor jeg hader sådan nogle spørgsmål. Jo. Smuk. Du er sød. God veninde. Ser dig for lidt. Lidt. Min bedste veninde. Nicoline. Lej. Stockholm. Lej, tror jeg det er. Jeg ved ikke om du udtaler Stockholm eller. Det var lidt underligt hvis det er. Min bedste ven, Sebastian Flint. Som nok et par stykker af jer der kender på Facebook. Sara Rosenkrantz. Cola eller Fanta? Jeg tror jeg vil vælge Fanta. Nej, Cola. Øjne eller smil? Jeg har begge dele. Hvad? Ja, øjne eller smil? Jeg har begge dele. Hvad var meningen med det spørgsmål? Teletubbier eller Peter Plys? Teletubbier. Det er et tv i deres mave. Det er fucking sejt.
Så. Ja. Hvad synes du om mig? Smuk. Du er pæn. Ser dig alt for lidt. God hinanden. Sød. Ja. Yeah. Kram. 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 Jeg krammer også dig. Okay. Lidt ordentligt. Nana Schøler. Vil du helst pisses i munden 3 dage uafbrudt eller spise en lort? Det ved jeg ikke. Spise en lort, tror jeg. Så kan jeg skynde mig at få vasket min mund bagefter. Chokolade eller chips? Chips. Helt klart. Der stod der den sidste sms, der mod 2. Så skal man jo lige tage at finde mobil frem. Der stod fra Spar Esbjerg. Ved jeg ikke lige om jeg kan se. Det kunne man så. Undskyld. Dancake juleromkugler. Kun 3 kroner per pakke. Du sparer over 80% per pakke. Gælder kun i dag, onsdag, for vores sms-kunder. Udover dette får du også lige 3 store flotte julestjerner til kun 25 kroner. Ja. Med venlig hilsen, Super Spar Esbjerg. Ja. Fedt. Okay. Pizza eller burger? Fuck nu dig, Nana. Hvorfor skal I stille nogle svære spørgsmål? Pizza, tror jeg. Er du in love? Nej. Hvad synes du om mig? Pæn, smuk. Bor langt væk. Sød, god veninde. Slut. Så Gustav Nørby Tødt skriver, du er sej grill. Tak. Kan ikke rigtig se spørgsmålet i det. Nå. Jeg kan ikke lide at sidde her. Jeg flytter lige. Og sådan der. Bang. Kom nu. Nej. Der røg min mobil. Sådan der. Louis Lensing. Er du klar til jul? Ja. Alt for meget. Kom med lortet. Hvis du skulle... Og så spørger han igen. Hvis du skulle skide i et hav, hvad vil du så tage? Vesterhavet. Nej, jeg ved det ikke. Atlanterhavet, bare for sjov.
Og så spørger Jes Fischer Nielsen: Bentner Kiks eller Tordenskjold? Fanden, det var et spørgsmål. Og så han spørger igen. Spørg Kasper versus Benny One. Benny One hader spørg Kasper. Undskyld, men han er så grim og så vild. Det er helt sindssygt. Burger with crying eller surprising mermaid, spørger han så igen. Hvad er det for nogle spørgsmål I stiller? Spørg Laura Bjerre. Hvad synes du om mig? Du er smuk. Du er meget, meget god veninde. Pæn, du er sød, du bor også alt for langt væk. Hvor bor I så langt væk? Mennesker. Kom tættere på. Kom tættere på. Jeg er ensom. Spørg mig igen. Er jeg ikke klam? Nej. Jo, en lille smule. Nej, det er du ikke. Og så... Hvorfor er du så sød? Tak. Det ved jeg ikke. Det har vel noget med min personlighed at gøre, vil jeg gætte på. Og så 3 hjerter. Det var det. Så er der ikke flere spørgsmål for nu. Hej.